sammen, og velkommen til den her video. I dag der laver jeg en 100 baby challenge, men der er lige et problem, fordi hverken mig eller mig har lyst til at sidde i mange år for at lave den her challenge. Derfor så er der nogle andre regler, har jeg besluttet mig for, og så mig, hun laver 50, og jeg laver 50 baby challenge. Eller, ja, fordi ellers så bliver det bare... Så må det tage så lang tid, og så bliver også... Ej, hvad skete der? Det fik jeg lyd på. Det går... Nå, det er lige meget. Nej, men det er også nu kan jeg også høre lyden. Det er også fordi både mig og Mila, vi gider at lave den der challenge, så det er også lidt mærkeligt, hvis vi kan køre det på en computer, når vi er to. Nej. Og mig, hun er her også, skal det lige sige. Jeg tror, jeg har opdaget nu. Men hun skal nok holde sin kæft. Men hvis vi hører noget støj, så er det bare hende. Det er også... Jeg holder lige for. Hov, hvad for fanden? Fuck, jeg sang godt der. Ej, hun er faktisk flot, hende her. Nå, jeg skal videre. Videre i livet. Farida Orishu. Lige stemme. Frida Katarma. Afarisma. Ruby. Kasara. Alex Aurora. Frida Boo. Det er sgu en god stemme, den der. Det er lidt nice. Skal vi lige prøve at se normal? Ej, det er en mærkelig god gang. Hun skal have swagger. Nej, det er ikke den. Den der. Yes, swagger walk. Sådan, så kører vi. Og der er ikke noget der. Vi kan lige hurtigt forlade hendes navn. Maj, hvad skal hun hedde? Christina, det kom ind fra, der hedder Christina. Så hedder hun Christina. Prøv at kigge i skuffen. Christine. Og sidste navn. Det er nogle grimme nogen, du fandt. Det skal være Stone. Det kan være lige meget. Christina Stone. Hun er sgu smuk. Så skal hun have sort hår, for det passer. Ej, det skal hun ikke. Men Christina og sort hår, jeg ved ikke, hvad der sker for det, men det er bare flot. Jeg har Christina og Christina, hun har lyst på. Hvad? Det giver ikke mening. Det kan man ikke have.
Jeg vil lige hurtigt sige, at jeg sagde ikke reglerne, hvad man måtte vælge herinde, men jeg har bestemt mig for, at jeg vil vælge det her. Jeg ved ikke, om det er noget, man ikke må, men det gør jeg for at gøre det lidt nemmere. Og det ved jeg godt, jeg har sagt mange gange, men det er lidt... I gider ikke sidde og se alle mulige... Altså, okay, nu gav jeg ikke mening, men I gider ikke sidde og se helt vildt mange af de her, det ved jeg, fordi jeg har selv set nogle. Og det bliver irriterende i længden. Derfor så vælger jeg, at hun godt må have sådan nogle... hvad hedder det? Ting. Nej, det er ikke gråt. Det er bare lyst. Der var ikke noget sådan fladt hår. Det er derfor, jeg har valgt det sådan... Jeg kunne ikke finde en bedre farve. Men kan du ikke finde på sådan en fin, der har den der gode farve? Nå. Så finder jeg lige en anden farve. Prøv den der. Hvis ikke den er bedre, så er det bare... det blev lyst. Nå. Jeg ved faktisk ikke, om det er hun blondine. Blondine, det har hun altid været. Nå, men det irriterer mig, at det ryger så langt ud over. Nå, det går. Det skal jeg lige ikke sidde og kigge på. Det var ellers bare, nu har jeg sådan lavet personen. Nu saver vi hende lige. Det er lidt nederen, for den sidste mistede jeg. Det var rigtig trist. Men hun så lidt ens ud med hende her. Så I har ikke fået glip af ret meget. Nej, hun sidder og redigerer. Hun synes, det er spændende. Det er mega spændende. Jeg elsker at redigere. Det er fordi, jeg ved ikke, hvad jeg skal sidde og lave, mens Milla hun filmer, så jeg sidder bare og redigerer. Ja, hun kan ikke filme samtidig som mig. Ej, så bliver Nej, du sagde noget med det her. Hvordan jeg kan få nogle flere penge deroppe. Altså, jeg gik ind på et hus, og så skrev Motherload, og så flyttede jeg. Jeg regner med, at jeg flytter hende ind i... Men du har ikke råd til det der hus, så du skrev, jeg brugte Motherload, og så fik jeg bare til at flytte. Okay, hvordan... Når jeg selvfølgelig. Vi flytter den her ind, bare lige til start med. Jeg fik så bare en grund. Sådan en helt flad grund, fordi så havde jeg flere penge. Nå ja. Jeg er meget ked af det, men jeg vil gerne have, at hun får et stort hus. Og derfor så... det hader jeg, nu sker. Derfor så bruger jeg... Nej, ikke strøm. Min strøm må ikke gå, fordi... Jeg gemte hende lige først. Nej, strøm. Ja, jeg gemmer også bare lige min hurtigt. For jeg vil ikke have, hvis... Lad os sige, at min computer går ned på strøm. Det gør den ikke, for han tager opladning. Men hvis nu det skal ske, så er det bare mega nederen, at hun er væk, og jeg skal starte forfra for 3. gang. Det er så lang tid. Jeg vender tilbage, når... Jeg vender tilbage, når den er inde, okay? Simpelthen. Så er jeg tilbage. Fuck, det var en vild sang. Jeg er mega god til at se. Milla, jeg skal se din. Save, please. Milla, jeg skal sidde og se din serie, så skal du sidde og... Hvad fanden sker der mig? Jeg skal se din 50 baby-tælling. Skal du så også se min? Nej, du løber hun væk. Du skal ikke løbe væk. Nej, du skal ikke være led mod nogen. Du holder dig bare der. Jeg går lige ud i verden og finder der et hus. Hvordan lige mig det der? Nej. Jeg sagde save. Jeg har lige trykket save. Hvordan kan jeg ud til verden? Men har du brugt Motherload? Nej. Jeg så fast igen. Jeg sidder nogle gange fast i Emilias seng. Jeg klipper det bare ud. Lad nu være med at skrive til folk. Du har ikke nogen venner. Okay, det lød bare rigtig ondt. Du har venner, ikke? Nej, det har hun faktisk ikke. Hun har ikke nogen venner. Jeg har fået klippet 14 minutter af min video. Holy shit. Maj, hvad var det nu, man gjorde? Ctrl C. Ctrl Shift C. Dem stille lukkede ned, da jeg brugte Motherload, og da jeg skulle have den der, I kan se, der er sådan en hvid, lang firkant oppe i hjørnet. Hjørnet. Men det var da jeg ville lukke den ned igen, det kunne jeg ikke. Fordi så gik den ud af mit Sims, og jeg var så heldig at noget save. Milla sagde, fuck nej! Eller noget. Hun blev pisse sur, og så blev hun sådan, nej, nu virker det ikke. Det er fordi mit Sims tager ekstremt lang tid. Mit liv, det er bare lort nu. Det virker! Ja, men det er lidt lige meget, hvad jeg sagde, fordi nu er jeg tilbage. Telefonen ringer. 2 sekunder. Nej, det er din telefon. Jeg tror, det var min.
Nej. Jeg har ikke så mange venner. Trist. Nå. Men jeg synes egentlig bare, at jeg skal komme videre i det her spil. Nu ved jeg ikke. Nej. Mille, jeg skal tage hjem. Jeg var nede, jeg så åbnede mit Sims op, for nu skal jeg til at lukke det ned. Nå, det er synd for mig. Ja. Like, hvis I synes, det er synd for mig. At jeg har åbnet mit Sims helt op, og nu skal jeg til at lukke det ned. For det tager pænt lang tid for os begge to at åbne vores Sims. Det er også pisse lang tid at lukke det ned. Men Ja. jeg er stolt, at jeg skulle bruge min lade. Nice. Men nu kan jeg flytte hende. Det er vildt. Det er noget af det vildeste, der er sket i mit hele liv. Okay, hvad skete der for det der ursprogning? Og jeg ved ikke, hvad der sker for mig, der er sproger. Ej. Jeg skal nok redigere det på en tur måde. Hvad sker der for hele mit liv? Hvad skal du for, Mila? Nej! Nej! Det gjorde ondt. Jeg bankede lige min albue lige ind i min computer, og jeg tror nok ikke, det gør ondt, men det gør det faktisk. Og bagefter slår man sit hoved op i sin kasse, hun har den. Ja. Jeg har sådan en bogkasse ting, og den har nogle pænt spidse hjørner, så bankede jeg hovedet op i den. Men det er jo mega hyggeligt. Fuck, et smukt hus. Men ved I hvad? Jeg tror faktisk, at jeg skal sige farvel. Når jeg kommer tilbage, har jeg nok gjort lidt ved huset. Ej, prøv at se, det er mega nice. Den er stor, den er meget stor. Nå. Fuck, du har et godt hus i forhold til mig. Det er bare sådan et lortehus. Jeg tror også, mine flytter på et tidspunkt. Nå, men i hvert fald, så vil jeg bare gerne sige rigtig mange tak, fordi I så med i den her video. Og jeg håber, I vil like og skrive, om I synes, at den her challenge er noget værd. Jeg går bare ind på det hus, og så får jeg bare dem til at flytte. Sådan. Men jeg vil egentlig bare gerne sige tak, fordi I så med. Det har jeg lige sagt, men nu siger jeg det igen. Men så siger jeg hej.